Jeg sporer en lidt pause i en tilstand i spisningen. Og der er nogen, der er nogen, der har Spis du bare videre. derfor kan jeg godt høre på din gamle klasselærer. Jeg blev inspireret af Kent. Kent sagde, da jeg mødte ham i formiddagsmøde, han sagde for en gang skyld noget fornuftigt. Han stillede spørgsmålet, sig det igen, Kent, når han er med i ja. Hvor bliver tiden af, når den bliver væk? Ja, hvor bliver tiden af, hvor den bliver væk? Det satte jo klasselærerens sprog celler i svingninger. Han er ikke færdig. Han er ikke færdig endnu, men det kan jo godt være, at han når at blive færdig. Og jeg kom til at tænke på den der med tiden. Tiden er jo en underlig fætter. Vi har den alle sammen, vi får den hver dag, fra spæd og til olding får vi tiden. Lige meget til hver. Vi får 24 timer i døgnet. Det skæve er, at der er nogen, der påstår, at de ikke har tid. Vi har aldrig tid. Så er der nogen, der har masser af tid. Så er der nogen, der siger, at du kan få tid på mandag. Men altså, underligt noget med tiden. Men tiden har nogle egenskaber. For eksempel kan tiden, den kan gå. Tiden går. Ja, tiden går. Den kan også løbe. Ja, og ile. Tiden, ja. Det kan også gå den anden vej at sige, at den kan gå langsommere. Og snegle sig. I kender godt alle det der. Hvis man keder sig, så snegler tiden. Hvis man sidder og venter i en bilkø, eller i en lufthavn, eller hvad det nu hedder, så snegler tiden sig afsted. Det kan også ske, at tiden går i stå. Hvad nu? Der er nogen, der påstår, at de kan slå tiden ihjel. Men det skal vi være forsigtige med, fordi vi skal jo bruge den hver dag. Det nytter ikke noget at slå tiden ihjel. Der findes mange forskellige slags tider. Der er noget, der hedder istid, for eksempel. Og sengetid. Og hvad kan vi? Fortid. Fortid og bagtid. Det hedder Også en masse overtid. Ja, overtid. Fremtid. Fremtid. Og mig-tid. Og kvalitetstid. Kvalitetstid. Det er meget vigtigt. I kan selv digte videre. Så er der noget, der hedder parringstid. Parringstid og løbetid. Ja, Det er vigtigt. tider er der nok af. Men sådan er det. Jeg kom til at tænke på, at man kan også komme til at tænke på tiden på en lidt anden måde. Altså, vi var lidt inde på, at der var nogen, der sagde fortid, datid, nutid, fremtid. Sådan kan man også lide det. Fortiden, det er jo hele, det er jo fra bliver født og så til nu. Det er fortid. Og det er jo der, vi har lært. Alt det, vi kan, det har vi lært i fortiden. Alle de oplevelser, man har haft. Minder. Det er noget, man har fortiden til. Nogle af tingene er gode. Andre ting, de er ikke gode. Nogle ting kan man huske vældig godt, og andre ting fortrænger man, og det er som regel i sengetid. Der er nogle ting, man kan have frem, hvis man for eksempel får lidt hjælp til det. For eksempel hvis man er nogle stykker sammen, som snakker om gamle dage. Og det er jo det, vi er nu for eksempel.
Eller man ser nogle gamle billeder på Karins iPad. Så er sådan en home. Det kan jeg godt huske, det var home. For eksempel har jeg en ting, som jeg godt vil trække frem, og det har I alle sammen egentlig været inde på, da vi var herinde. Og det er fordi, jeg kom til at tænke på i min erindringsbibliotek, at der var en dag, jeg husker tydeligt. Det var den første skoledag i 1963, den 12. august. Der var flag på bordet, og der var også en lille buket blomster. Og den hænger selvfølgelig sammen med, at den dag, den første skoledag, der fyldte Karin 7 år. Og jeg synes, at vi skal fejre Karins fødselsdag, sige tillykke med fødselsdag. Jeg synes sandelig også, at vi, selvom vi sang lidt fødselsdagssang, så skal vi synge fødselsdagssang en gang til, skal vi? Jo, og så skal vi også råbe hurra og sådan noget. Vil du nu sidde lidt? Nej, det skal jeg ikke. Hvorfor skal du ikke sige Det er fordi, da jeg gik i skole, der delte man slik ud. Det vil sige, du deler slik ud. Ja, jeg har en lille bil. Det var lige her luften. Vil det sige, at vi skal vente med at synge til det var det? Nej, Vi kan synge, du bare det, mens jeg deler ud. Okay, så synger du fødselsdagssangen. 2 vers. Yes. Ja, det første